slå ham af. Kampen her bliver han altså testet med det samme, Dursun. Jeg tror, det bliver Denius med bolden. Går næsten hele vejen igennem der, Havrits. Rigtig tæt på, bedre til at kunne holde på den og lægge den af til sin holdkammerater. Her Bæk og Åkvist med en afslutning, der lister sig forbi kassen. De store folk med i det bagerste rum. Det bliver i stedet en kort model, så der er lidt tilfældighed og mulighed for det. Helt om bag os mod netop Fisker, der får den på tværs. Og der er simpelthen mål til Skive. De lykkes på den her dødbold. Helt fantastisk. Det ser egentlig ud til, at bolden får for lidt fra Frederik Fisker ind foran, men den kommer altså i sidste ende ind i nettet. Kommer hele vejen ind omkring Bobia. Og der er simpelthen mål igen. De appellerer for et frispark til Skivespillerne, men det bliver der altså ikke dømt. 1-1 hedder det. Det går hammer stærkt her. Plads til Bæk og afslutningen. Verdensklasse af Tobias Bæk. Fuldstændig vidunderligt mål. Altså et træk, og så bliver den sendt op i krogen. Overraskede de altså i seneste sæson, Skive, med en femteplads her. Masser af plads til Jata. Afslutningen. Og kasse. Fuldstændig perfekt afslutning af den lange angriber, der altså har fået lov at starte ind i dag. Frem til den her kamp, tror jeg roligt, vi kan sige. Ikke indtil videre blevet det output af det, han havde håbet på. Og i stedet her, Bjergård med plads i feltet. Og et hjørnespark. Tik på hjørnesparket. Ind omkring det lille felt igen, hvor det altså bliver til et frispark. Ja, Åkvist går i græsset efter det forsøg på et indlæg. Akker med en afslutning om bag os mod Denius. Appellerer for et straffespark i dag. Denius her, ikke en af de nye. Tværtimod profil seneste sæson. Fin aflevering til Bjergård. Kan han finde Havrits? Det kan han ikke. Tæt på. Gode ting fra. Og fylder altså rigtig godt op. Denius med sparket. Over bag os mod Havrits. Lidt for kølet afslutning. Men fint samlet op. Og gode tegn her i de første. Grønning helt fri i feltet. Kan han komme til afslutning? Det kan han. Men lige på Bobjær. Indlægget ind mod Jata. Og der er Bunde rigtig, rigtig tæt på. Endnu en gang Christian Sørensen ind omkring det lille felt. Mensa kan samle op. Og en tæt på at sejle hele vejen i kassen. Stedet endnu en mulighed til Jata, der altså har gjort det en gang. Fint trykket af. Denius mod bolden over muren. Og fin redning derinde af Dursun. Grønningen i en god position. Kommer flat ind mod Jata. Tæt på. At Jata altså kan gøre det igen. Denius svæver den ind omkring Fisker. Puk med en farlig opsamling i stedet. Dybt til Grønning. En mod en. Berger kommer altså også ind på midten. Kan den komme hele vejen over? Det kan den. Kan den komme forbi? Ui, ja. Hamrende tæt på, at den kommer forbi Bobjær. Men også rigtig fint. Og vågen målmand spiller dernede. Plads herinde til Brandhoff. Fremragende redning af Bobjær. Kommer op igen. Ja, han viser altså sit værd derinde lige nu til at få rettet op på det her. Fin chipbold af Kjeldsen ind omkring feltet helt over Søgaard. Masser af plads derinde til Doen. Og den suser altså op i nettet. Nettaget lige henover overliggeren. Mangler lidt tæt befolket inden centralt. Dursun krammer lidt i samarbejde for afvist.
Denius Menufsø godt kommer ud af. Dursun, der også får sig, der scorede målene i en 2-0 sejr. Thomas Dalgaard, der også har en pæn stjerne her i Viborg. Plads til Søgaard på kanten. Og Denius med et godt spark. Ja, det er ikke meget. Den mangler i virkeligheden ind foran, før den kan lige blive rettet af.